Stilhed før storm. En stille ankomst. Kom, udvid, ændre din form. Plant frøet, der skal gro en blomst. Dine fineste klæder, du bærer i lag. Du kommer bærende med store, tunge tasker. Efterhånden bliver det for tungt. Du må smide dem en dag. Hop ud i det, selvom det kan føles som en maveplasker. Du står nærmest blottet i dit badetøj, blændet af det skarpe lys fra sommersolen. Brug dine solbriller til at skelne mellem sød musik og støj. Rigtige venner stammer fra rigtige samtaler. Saml dem på reolen. Tid kommer, hvor bladet skifter farve. Visse visner, og nogen falder til jorden. Dine nøgne, sårbare grene, hvor du gave. Og gør dig klar til den mulige kulde fra Norden. Det første snifnuk falder, og mørket sænker sig. Der er en revne i dybet. Kan du høre, lyset kalder? Det bliver koldere, men vi lægger tæppe om dig. Dagene bliver mørke, men små lys bliver flere. Der er rigeligt vand, selv hvis du har blevet tørke. Lyskæder tændes. Vi er ikke så deprimeret mere. På bundens dyb finder vi på ny hinanden igen. Vi finder både levende og døde koraller. Først der kender vi det hele hav og ved, hvor vi skal svømme hen. Du lærer at kende både og, hverken enten eller. Tegn et smil, vi synger sangen sammen. Vi sørger alle, når du er i sorg. Vi jubler alle, når du lykken når. I fællesskab flytter vi rammen. Side om side, vi alle står. Vi rykker ud til alle kanter. Vi ændres til nye farver. Smider vores jakker og vanter og bliver alle sommerfugle. Ingen er længere bare laver. Forårets bier viser sit ansigt igen. Giver dig håb og mod. Den smukkeste blomst. Jeg havde glemt, hvordan du så ud, min ven. Denne gang med en stærkere rod. Det blev året, som gik. En uge som et år, og et år som en uge. Alt, hvad du kom med, og alt, hvad du fik. Der er nu ikke mere saft fra appelsinen, du kan suge. Se det hjem, vi byggede i fællesskab. Alt kan ske, om det er det, du vil. At miste det, vil være det største tab. Træd varsomt. Her bliver mennesker til.